Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu har Nadia og jeg, vi er ude at køre en lille tur i Jyllinge, vi er ude at handle i Netto. Så vi er klar til påskefrokosten i morgen, så det var meget rart, at vi lige fik handlet ind. Og lige nu er Nadia ved at lave aftensmad, hende og Brian spiser med, og så tager de hjem efter aftensmaden. Så Holly får prøve at sove her lidt alene. Men vi skal have lasagne, så følg med på den her video. Holly vil rigtig gerne vise en dans. Hvorfor griner I? Ej, det var da god, Holly. Hold da op. Nej, det vil lave det samme. Nå, det er mig helt på eksamen nu. 3, 2, 1. Åh, I timer. Hvordan vil du så lige på den der så frem med? Ja, hold da op, I kan bevæge jer, hva'? Ej, den er god. Hvad gør nu det? Hvordan går det her med lasagnen? Det går fint. Så godt. Der var godt nok mange mennesker, var nu i. Ja. Vi er ude at handle. Ja. Hvad spørger du før? Vil du huske mig om 5 sekunder, far? Ja. Vil du huske mig om 5 minutter? Ja. Vil du huske mig om 5 timer? Ja. Vil du huske mig om 5 måneder? Nej. Far, hvad er det, siger? Ja. Ja. Hvad med om 5 år? Jo. Banke, banke på. Hvem der? Kan du ikke huske mig? Ej, den var fjollet. Jeg skal lære på dig. Okay. Kan du bare en anden en? Kan du huske mig om et år? Ja. Kan du huske mig om et sekund? Ja. Kan du huske mig om et minut? Ja. Bang, bang, på. Hej, Holly. Nej, stop. Nu vil Malle og Holly gerne vise noget. Men gør det fast, Holly. Hjerte, ej. Og så. Ej, hvor er I gode. Ej, hvor er I gode. Det er da helt vildt. Kan I andre danse? Ja. Ja, vi kan den der. Som de har lært. Er klar? Ej, den var altså også god. Men vi gjorde det lidt forkert før. Okay. Men nu gør vi det også der bare på den samme måde. Det er fordi, man skulle gøre sådan der, men vi gør sådan der. Wow, vi går det TikTok-dans, hedder det det? Ja. Jeg sendte bare på Malles telefon. Okay. En gang så var der MGP-festen i 2019. Nej, 2020. Så var jeg hjemme hos en af mine venner. Ja. Så var det, at så havde vi jo MGP-festen. Ja. Så lavede hun TikTok, og så spurgte jeg, om jeg måtte lade den der dans, og jeg kan den stadig. Og så lærte jeg Holly den. Ej, jeg synes simpelthen, I er gode piger. Glæder jeg til at få lasagne? Jeg kan lave den der. Meget hurtigt. Hvad siger? Hold da op. Jeg skal love for, at I kan danse. Hold da ferie, I kan. Ja, så god. Ej, hvor er I gode. Prøv ikke at tæve hende, Malle. Pas på din ryg, ikke? Jeg skal bare lære den, Marie. Ah, ah, ah. Nå, det ser sjovt ud, hva? Jeg synes faktisk, de er ret gode til at danse. Når man så tænker på, at alle fire går... Eller Holly, de går ikke til dans. Men de er gode til at danse. Er det rigtigt? I har gået til dans, det er små. Jeg tror også, Holly har gået til dans, da hun var lille. Det er for langt. Ja. Ej, I er gode. Ja, det er ikke jeg også. Mamma, jeg var dans, og var 7 år. Gjorde du? Jeg var en af mine bedste veninder fra min klasse. Ja. Der går til dans. Men du går ikke til dans lige nu, hvad? Og mamma, jeg kan lige prøve at vise dig noget, vi gjorde om morgenen, når man skulle til dans. Så gjorde man altid sådan her. Så man altid en rundkreds. Ja. Så skulle man gøre sådan her. Det er fordi, det var en rigtig stor rundkreds. Så skulle man gøre sådan her. Åh. Og så skulle man sætte sig ned.
ved du hvad? Gadedrenge løb. Nå. Det er rigtigt, det er gadedrenge løb. Du var nede i sætbarn, faktisk du var. Ja, det ved jeg. Du blev lavet op. Sofia. Hej. Hvad laver du, Sofia? Jeg laver muslin. Er den blevet lidt bedre nu, slinen? Hvad mener du? Altså, den var lidt fugtig før, var den, ikke? Mor, jeg har lavet ny. Nå, okay. Så skal du, hvis det bad morgen var, få rent det hår ud, efter du har været syg. Mm. Men Sofia? Hvad? Er du glad for de påskeæg, du fik i påskejagten? Ja. Jeg har spist en. Jeg har kun spist en. Har du det henne? Ja. Hvor er det henne? Det er min kasse. Nej, den der matskub. Hvordan smager det? Godt. Det er jo chokolade. Men Sofia? Jeg synes jo, du skulle have et lidt større påskeæg i år. Så jeg har købt det påskeæg til alle. Alle børn og børnebørn. Men igen, hvad er det? Jeg leger med slim. Sofia leger med slim, og så har jeg købt et påskeæg til alle jer børn. Selvom jeg har fået påskeæg i påskejagten. De samme? Nej, det er nogle store påskeæg, jeg har købt til jer. Men jeg tænkte, er det kinder? Have... Nej, det er ikke kinder. Men jeg tænkte, at skulle have dem, når vi har spist. Men mor, er der ikke sådan noget, hvor der var sådan, kommer sådan noget gift i? Åh nej, det er ikke dem. Nå. Hvad siger du, Thomas? Holly, så du den video, Malle og jeg, vi lavede på Sandville Family Gaming, hvor vi var ved at få stød i fingrene? Og sådan en løgndetektor. Ja, vi skulle klare op i inden 12 minutter, og ellers ville vi få stød i fingrene. Oh my god, den må du se, Holly. Hvad hedder den, siger du? Den hedder Poppy Playtime Chapter 2, Mommy Longlegs. Kommer den på i dag? Nej, den er på. Den kom på i går. Nå, der kom også en på i dag. Nej, der er ikke kommet nogen på i dag. Men der er kommet på de sidste 3 dage. Så skøn ind på gamingkanalen og abonner. Meget gerne. Og Nadia, der dufter fantastisk lasagne. Nej, det er glad. Det er plader. Der er plader i skøn. Ej, det ser så virkelig godt ud. Holly, vil du så snart med mor? Når vi siger søde, så er der jo noget dessert. Er det den her? Hvor skal jeg give dig noget? Ja. Ja, så sidder du ved snart med mor og Holly. Det er virkelig den bedste lasagne, jeg længe har set, Nadia. Ej, hvorfor er det virkelig godt ud. Tak, Nadia. Du skal hjem efter aften. Ja, det skal jeg nok. Holly går meget op i, at hun er her lige, Nadia. Ja, det ved jeg. Ja, man tror, du skulle spise med. Ja, undskyld. Jo, det er virkelig lækkert. Ja, meget gerne. Sæt det ned, Malle. Ja, du har den på. Ja, du har den her. Nå, Pia, nu skal I have lidt dessert. Kan I sætte jer ned på hans plads? Ja, så, Thomas. Ja, så, herovre. Sofia, tusind tak for gækkebrevet. Sofia har givet mig et gækkebrev, og jeg gættede altså ikke, at det var... Så jeg har det her påskæg, Sofia. Ja, men nu får du det af mig. Hvad holder du lidt på? Værsgo, Holly. Selv tak. Værsgo, Malle. Vi synes også, at I skulle have et stort påskeæg, selvom I også har vundet en masse påskeæg i dag. Nej, det er til mig. Nej, det er til Mason. Til Mason til i morgen, du. Men tak til mamma og morfar. Nej, det er ikke kinder. Det er ikke kinderæg, det der. Det, er det, det må altså. Man ikke spise. Nej, det må man ikke. Det er ikke kinder. Det er ikke kinderæg. Der står ikke kinder. Der står ikke kinder. Det her, det kan du roligt spise. Ja. Nå, men jeg har også... Ja, hvad er det, der står? Hør de piger. Jeg har en anden dessert til jer, og det var meget svært at vælge noget, Holly aldrig havde smagt før. Og Holly, hun har også smagt stort set alle is, tror jeg. Ja. Din mor sagde, at den her is har Holly ikke smagt. Så nu tager desserten op, I kan dele. Denne her sagde Nadia, at Holly ikke havde smagt før. Det er blå iskær. Den har du ikke smagt før. Er det ikke lækkert? Wow, det er frost. Den kan I dele til dessert. Hvad siger I så? Tak. Er det bare lækkert? Jeg synes faktisk, det er god. Der kan have 3 skåle, så kan I dele sammen den. Og der er både slipflug i og... Kan vi ikke gemme den? Jeg tror, den er ovenpå. Vil I gemme den til senere? Ja. Okay. Okay. Nå, dejlige børnene blev glade, og dejligt, vi hygger her i påsken. Og så med i morgen, der kommer alle vores 6 døtre til påskefrokost. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og trykke på klokken. Så laver vi en video til jer. Tak fordi I så med.